Nu skal jeg lege alle mine film ude på YouTube med min fisk og krebs i akvariet, helt op på 1 million like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det, og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Men nu kan I lige få lov at se dem. Hvor søde de er. De er nemlig rigtig søde, min fisk og min krebs. Sådan der. Sådan der. Det fik I også lige med.